tyskermøde i Europa League. Gladbach mod Schalke. De mødtes i weekenden, og der var en Gladbach 4-2. Per, kan vi bruge det til noget her? Ja, fordi Gladbach ser meget stærkere ud i øjeblikket. Indbyrdes er der ingen tradition for uafgjort. Det er europæisk. Det kan godt blive uafgjort, men jeg tror, der kommer, hvis der skal komme vinder, så bliver det Gladbach. Slå noget bad. Jeg tror, det kommer til at minde om en Bundesliga-kamp. Sjovt nok, to tyske hold, og ærgerligt i virkeligheden for lidt af den europæiske magi. Jeg tror, begge hold scorer. Ja, altså 4-2 i weekenden, men nu altså Europa League på programmet.